Martha Lund Olsen, har du nogle forslag til, hvordan vi hurtigere får spottet de her krænker og får stoppet dem lidt hurtigere? Altså der må jeg jo ty mig til eksperterne, ikke? Altså hvad har eksperterne af anbefalinger? Og lige nu så har vi jo ikke så meget tilbud til krænkere. Men faktisk så har vi i voldsstrategien afsat ekstra midler i år, når finansloven er godkendt, til at gå ind også i forhold til dem, der udøver vold, at få kigget på voldelige mænd eller krænkere. Så i vores arbejde, så går vi jo nok også ind og kigger på dem og ser, hvad kan vi gøre bedst. Og der har vi tankerne, at vi skal have fat i et center i København, som arbejder med de her krænkere. I skal selvfølgelig arbejde inden for de rammer, der er sat, og den lov, der er sat. Men kunne du ønske dig noget, der kunne hjælpe dig med at stoppe de her krænkere hurtigere? Ja, altså politiet har jo selvfølgelig også en stor interesse i at være forebyggende, og det er også det, som vi også skal gøre. Og det er så også afstedkommet, at vi i hvert fald ud fra Sisimiut Politi, der fik ideen om at lave et forebyggende indsats, der hedder Samtale i stedet for husspektakler, som så er startet op i 2012 i Sisimiut. Det er ikke helt landsdækkende endnu, men det er vores... Som kort fortalt går ud på, at tager ud dagen efter, hvis der har været ballade i et hjem, hvor der er børn. At politiet rykker ud til husspektakel om aftenen og får stoppet de, der nu er stoppet og får skabt ro og orden igen. Men at lige snart der er børn indblandet, jamen, så bliver der en opfyldende samtale dagen efter, helst, eller et par dage efter, hvor socialvæsenet fra kommunen også deltager. Og der kan vi i hvert fald se ud fra Sisimiut, at det har faktisk hjulpet på kriminalitetsbilledet generelt, med at kriminaliteten falder, i og med at du tager fat i de voksne, altså parret, dagen efter i deres moralske tømmermand, og får snakket om, hvad var problemet til det skænderi, der var, eller hvis der var noget vold eller et eller andet, hvad var årsagen til det? Og det er i hvert fald, altså man skal jo starte et sted, og det er i hvert fald det, som politiet har valgt at fokusere på fremover, og som også vi har påtænkt os at gøre landsdækkende. Men der skal vi selvfølgelig samarbejde med kommunerne og regionerne. Så det er jo, der er et godt stykke til nu, men vi håber på, at det i det store billede, at det vil hjælpe på, at det har en præventiv effekt.